prøve at udforske skoven på Naturcenteret. Og det bliver rimelig hyggeligt. Vi har været der flere gange og lavet hule. Men det er nyt nu, fordi at det er over et halvt år siden. Og det er meget gået til. Og vi fandt et andet hoved, som der var ud af plastik. Og så fandt vi os 2 æg. Og nu skal vi derind. Men jeg har min bedste ven med, Lauke. Og han skal være hjælp med vores guide til turen. Og nu er jeg kameramanden. Altså, den som der introducerede os. Og så det her, det var vores kameramand først. Men nu holder jeg den. Og vi har alle vores ting her. Og nu skal vi prøve at gå derind af. Og det er rigtig svært, fordi det hele er sådan gået til, og der er alle mulige insekter. Men det her, det var sløjer. Men lad os begynde. Kom nu, gå. Ja, så slap helt af. Okay, vi kommer tilbage, når vi har fundet en vej ind. Okay, nu har vi fundet en vej ind. Og nu prøver vi at gå ind og se, hvordan den bliver. Jeg tror, det bliver lidt uhyggeligt, men det var rigtig uhyggeligt, når vi så det der andet hoved. Og vi kommer lige fra klub. Så. Og vi er helt alene her. Og der er ingen ude på boldbanen. Så hvis vi kommer til skade, så er det sådan set 1-2. 1-2. Det var nok. Nu begynder det at blæse. Lige præcis når jeg vendte kameraet om. Men ja. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det bliver herhen. Men vi prøver at se, hvor langt vi kan nå ind, før vi går tilbage. Og løber ud og cykler tilbage til vores hjem. Og siden vi har en leje hos jer. Ja. Vi går hjem til boys camp. Hold da kæft. Det fælder det for. Ja, her var du også ved at falde sidste gang. Det var slet ikke mit. Har vi Vilfred med? Burk. Ja, vi har ham. Der er nogen, der ramte en brandhælder bare. Kom. Tak. Prøv at se, vi finder mega mange af de der balloner. Prøv at se den ballon der. Sygt nøje. Den er mega nøje. Ja, det er det. Okay. Her, hvor vi ikke kunne komme Ja, det var her, hvor vi ikke kunne komme videre. Ja. ind under her. Ja. Hold lige de der blader, som vi kan komme igennem. Ja. Okay, vi vender tilbage, når vi er kommet igennem. Og vi er kommet igennem. Og det er fedt. Nu kan vi endelig se sådan sollys. Og okay. Det begynder at åbne sig meget op. Ja. Det vil jeg nu ikke sige. Og når vi skal gå tilbage, så skal vi igennem alt det her igen. Vent lige. Hvad? Vil jeg komme og se det her? What? Hvad er det her metal? Det her. Nej, jeg kan se lys herhenne. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Nå. Lad os komme videre. Og det er sådan, at der er mange, der har gået her. Vi kan gå med sådan en vej. Au. Vi fandt allerede en død. Hvad fandt vi allerede? En død fugl. Der er cigaretter. Ja. Og der Og der er tape, en hel taperulle. det begynder at... Hvor er der en taperulle? Det her. Hvad er det her? Ja. Cigaretter, det viser noget. Nej, eller sus, jeg ved det ikke. Det viser, hvordan det er dårligt for sig. Ja. Der er endnu en udgang. Det var som om, der var nogen, der bankede på et vindue. eller spille 2 trommeslag. Ja. Kom afsted. Ej, kan du også høre det der? Ja. Og mig. Dun. Jeg kender de slag på trommen. Det kommer ikke til. Var det ikke vildt, de går så lyner det og torden er hårdt til? Jo, der er sådan meget lyn. Der er en helt... Ej, der er et eller andet her, der er sket. Der er Ej, ja. en Coca-Cola. Der er rigtig... Ja, 1,5 liter. Der er en halv...
1,5 liter og lille og Haribo. Der har været bræt her, det kan jeg. Vent lige. Hvor er vi? Hvor langt er vi på? Hold da kæft. Vent lige, jeg kigger lige herud. Hvor fanden er vi? Okay. Vi er gået mega langt. Men hvis vi skal tilbage, så går vi herud. Men der er snart ikke mere. Så kom. Okay. Endnu mere Coca-Cola. Hvad fanden er der sket her? Der er lys. Prøv at se. Prøv at se ud. Vi går mega langt nu. Der er en skål derinde. Der er en tallerken. Ja, det er kantinen. Bro, der er en, der tager kantinen. Prøv at se. Det er fra vores kantine. Det er sindssygt. Der er en, der har bare taget, og så har jeg lukket den her. Olle. Bro, så må han lige holde i skolen herude. Okay, hvis vi falder, ikke også, så er vi døde. Der er kommet længere ned. Og du gik der. Hvad er det der på den? Har vi nogensinde været her? Nej. Se. Ej, der er en, der gik skyerne. På film. Prøv at se skyerne. Se skyerne. Vi er nødt til at gå tilbage. Jeg har en mega god vej. Kom med mig, kom med mig. Det kan ikke gå med. Hvad i alverden? Bare ud derhen. Sådan. Vi er kommet ud. Jeg ved, hvor vi skal hen. Hold kæft. Kom. Vi skal... Klokken. Vi har 6 timer tilbage. Men prøv at se. Vores cykler kan holdes lige dernede. Men vores ting. Jeg ved godt, hvor vi går hen. Ja, hvis vi begynder at lytte til vores cykler vi hurtigt hjem. Hvis vi er inde i skov. Ja. Eller hvad mindre? Nej, for det regner sgu. Se, hvor cykler der er, hvor cykler der er faldet. Der er, hvor cykler der er faldet. Det er lavt. Hvordan? Min virkede ikke. Jeg skal have trøje på, det bliver virkelig koldt. Prøv at høre, hvad jeg skal. Jeg skal ind og have vores ting. Kom, vi vil godt tage min cykelhjelm og tage Så ved du, hvad planen er det her hjem. Og så kan I Fortnite. Vi skal lege. Men... Eller... ja. Hvad? Hvorfor finde den der... Hvor lang tid har vi lige været i gang? Sådan en time. Det er overhovedet ikke. Der! Er der en indgang der? Jeg kigger. Der er vores ting derinde. Og vores ting er der, og skyerne er lige over. Og kigger op. Ja. Jeg går ikke den vej ind igen. Det gør jeg. Kom, du kan godt hente mine ting også. Mig og Conor, vi går derinde lige, for du bliver her. Okay. Vi går ind her. Ja, okay. Ja. Hvor går vi ind? Som var i kongen. Her. Du bliver her, Ville. Min hoved. Det er svært at komme ud. Det er svært at komme ind. Du vil ikke lige filme ægget. Jo, prøv at se. Det er fandt. Fandt det der. Hvor hovedet? Det ved jeg ikke, hvis nu er jeg væk. Kom. Vilfred! Vi tager dine ting med. Men lige hvad? Der er musehold der. Hvorfor med det af? Kan du prøve at sætte lommeløb på? Det kan Ej, nu jeg. begynder det sødt at blive mørkt. Jeg kan se vores ting.
nødt til at komme igennem her nu. Vender tilbage, når vi kommer igennem. Jeg er kommet igennem. Du skal regne kl. 13. Vi har god tid, eller? Kom, den sidste tjekke, der var den. Hvad laver du? Skal lige have min cykelhjelm på? Ej, min trusser. Fuck. Åh, fuck. Så vildt for tingene. Ja. Jeg kan tage på. Okay. Vil du skal tage min taske med? Hvor, okay. Vi er nødt til at gå lidt mere herhen af, så kommer der meget lidt af vej ud. Nej, vi tager den svære vej. Det var godt. Med det så. Jeg går først den, jeg har mist. Er der noget vigtigt i den? Ikke rigtigt. Så er du nødt til at tage min Vilfreds cykelhjelm. Her, sådan. Så er du nødt til at komme ud herfra. Hold den lige. Hold den lige. Klarer du den? Kom nu, Konrad. Bare lige flytte den der gren op. Okay. Jeg kom. Er du klar? Wow. Okay. Tag tingen. Jeg skal lige tage den fast. Du tager den op. Ja. Okay. Jeg er nødt til at komme ud nu. Jeg er nødt til at komme ud. Vilfred, vi har alle tingene. Vil du godt komme og tage imod det? Jeg har den. Hvad? Det er vigtigt lige nu, men jo. Vi kommer. Så jeg skulle fucking fast for helvede. Tag den lige. Ja, jeg har. Ej, det var bare. Ja. Jeg kom ud. Tag din cykelhjelm. Hold kæft, det er godt. Ja. Tak. Skal også... Nå, men skal vi ikke... Men der er også... Skal vi ikke sige start nu, fordi det begynder altså at blive... Jo. Nå, men, vi ses. Det var en god tur. Og ses. Hej hej.